Jeg hedder Lasse Jacobsen og er formand for Egedal Fiskeklub. Jeg er 48 år og har været medlem 37 år. Jeg hedder Arne Kjær. Jeg er 53 år, bor her i Ølstykker, og jeg har været medlem af Egedal Fiskeklub i små 4 år. Jeg hedder Michael Holme. Jeg har været medlem af klubben i 32 år. Jeg er 66 år gammel, og jeg er kasserer. Det er også mig, der tager initiativer, når vi skal spise og have det hyggeligt sammen nede i klubben. Fordelen med at være medlem af Egedal Fiskeklub, det er 100%, at vi er medlem af Fiskeringen, som er en paraplyorganisation, som forskellige fiskeforeninger kan melde sig ind i og få deres fordel. Og deres fordel, det er, at der er en masse både, der er en masse fiskevande, der er en masse søbåde med motor, der er havbåde med motor i forskellige havne rundt på Sjælland. Og dem har man mulighed for at leje for en meget lille penge, altså noget, der hedder en 50 om dagen. Ja, der er fiskevande, man ikke kan få lov at fiske i, hvis man ikke er medlem af Fiskeringen. Fiskeringen har blandt andet her i området fiskevandene med både i Buresø, Vastrupsø, Furesø, Esrumsø lidt længere væk. Så har vi noget havbåde, blandt andet en i Jyllinge Havn, som jeg selv står for at passe, så den er altid godt vedligeholdt. Så er der i Kullehus Havn og i Lynæs Havn og i Møllekrogen. Det er de 4 tætteste havbåde, vi har. Og udover det er der en del i Øresund, i Rungsted, Helsingør. Fællesskab i klubben synes jeg er godt. Man kan komme herover og få en god snak. Ikke nødvendigvis kun om fiskeri, men også om nogle ting i livet generelt. Man kan komme herover og nørde med nogle ting med noget grej. Man kan komme over og spørge, hvordan bruger man det her grej? Hvordan sætter jeg line på hjul? Der er altid nogle gode råd. Og det kan jeg godt lide, at man hjælper hinanden på kryds og tværs. Det, jeg bedst kan lide ved klubben, det er jo fællesskabet. Jeg fisker aldrig alene, fordi jeg synes, det er sjovt at være sammen med nogle andre. Og vi er gode til at hive hinanden sammen og tage afsted. Hvis man er alene, så får man ikke rigtig sparket sig selv ud af døren. Så det der med, at vi ringer til hinanden, vil du med ud og fiske i morgen? Eller i overmorgen, eller i dag? Der er altid en fiskekammerat i klubben, vi kan finde og tage ud og fiske med. Det er det, jeg godt kan lide ved klubben, det er, telefonerne ringer, og så har vi en fiskematter. Vi har et rigtig godt sammenhold. Vi er nogle gode kammerater. Vi har nogle rigtig gode ture, hvor sammenholdet er i højere grad end det, vi fanger. Det er sjovt at fange nogle store fisk, ja, og det gør vi også. Men jeg vil sige, sammenholdet og de gode kammerater, det er alfa og omega. Jeg havde lyst til at være med i en fiskeklub i håb om at kunne komme med på en masse forskellige ture, som jeg måske ikke ville gøre selv. Altså, jeg kunne ikke finde på for eksempel selv at melde mig til en kuttertur. Men hvis man har nogen at gøre nogle ting sammen med, så er det nemmere at komme afsted. Og så lige pludselig så poppede der et Facebook-opslag op, som jeg gik og summede over et par dage. Og så tænkte jeg skriver lige til personen, der havde slået det op, og det var så Morten, der er sekretær i klubben, og han havde en tur nede i Jyllinge Havn, som jeg så tog med ned og sad og snakkede med ham en halv time inden, at de skulle ud og fiske, ligesom for at høre, var det nogle personer, jeg måske kunne holde ud og være sammen med. Nogle af de togter, jeg har været med på Østersøen, der har vi fanget laks, og jeg har nok en 20-30 laks over 10 kilo på CV'et, og den største af dem, den vejede 17,3 kilo. Og tog mig cirka 45 minutter at lande i båden. Og den husker jeg specielt, fordi da vi skulle nette fisken, så skulle jeg tage ordentligt fat i nettet, og så fik jeg en fibersprængning i det ene ben. Ja, jeg var sygemeldt i en måned næsten på arbejde, så den husker jeg, den fisk. På en af vores kutterture til Det Gule Rev i Nordsøen, der fik jeg en bifangst, en havtaske på 22 kilo, som blev en dansk rekord på det tidspunkt, og var det faktisk i 6-8 år. Og jeg fanger den her havørred på omkring 62 cm. Det er sådan en okay fjordørred, hvor mig og Morten, som vi var afsted og fiske, den rundt om benene på os og op i nettet og ud af nettet, og det var sådan lidt kaos det hele. Men det var sådan, da den så var i nettet, der var det bare en fed følelse.
Vores lokal her på Christegård, det er et lokal, hvor vi kan være cirka 30 mennesker. Vi har fået lov at udsmykke med lidt klubrekorder og vores væg med årets fisker og stænger i loftet og lidt hygge, når vi er her om tirsdagen. Vi har på klubafterne også arrangeret lodtrækningskonkurrence omkring noget fiskegrej. Og så trækker vi lige lidt lod om lidt småblink og lidt forskelligt til kysten. Nye bliver taget rigtig godt imod. Vi spørger tit de nye medlemmer, jamen, hvad kunne du godt tænke dig af fiskeri, og er rigtig gode til at tage nye medlemmer med på turene. Og så også låne grej til de nye, sådan at man behøver sikkert gå ud og købe større grej til 3.000 kroner, hvis man ikke ved, om det er noget for en. Der er altid nogen, man kan låne noget grej af, og det er folk rigtig flinke til. Hvis man bor i Egedal og rigtig gerne vil fiske sammen med alle os andre, som gerne vil lære fra os, så skal man gå ind på hjemmesiden, egedalfiskklub.dk. Så møder man bare op, og så hjælper vi gerne til med at finde ud af, hvad man skal bruge af grej. Og hvis man ikke selv har det til den første tur, så finder vi ud af det, så låner vi også ud. Der er flere medlemmer, der har rigeligt at tage af, så derfor så bliver der meget gerne lånt lidt ud og guide lidt i, hvordan det skal foregå. Så det tænker jeg, at man bare skal møde op og gerne tage det med, man har, sådan så man kan få at vide, om det er noget, der kan bruges til noget, eller ikke kan bruges til noget. Og i mange tilfælde, så kan det sagtens bruges. Hvis man går der hjemme og fisker alene og overvejer at melde sig ind i en fiskeklub, så skal man melde sig ind i Egedal Fiskklub, for så får man nogle fiskevenner. Og der er mange fiskevenner, ikke?